Hvis man kører en tur langs med landevejen her i det østjyske i sensommeren, så kan man rigtig mange steder efterhånden se den her smukke gule skærmblomst, der står ude i rabatten. Det er den vilde pastinak, der efter i løbet af de sidste par år er vandret ind i Østjylland langs med landevejene. Og det kan den gøre, fordi den kan tåle en masse salt, den er salttolerant, den kan vokse på stranden, og den kan altså også vokse i rabatterne langs med landeveje og motorveje, hvor der bliver saltet om vinteren. Det er sådan, at rabatterne de efterhånden er blevet en ren strandbred. Der er planter fra stranden som strandvejbred og engelsk græs over det hele. Og nu er altså også vild pastinak. Det er en smuk plante med de gule blomster, der gør, den ikke rigtig kan forveksles med andre skærmblomster. Og så er den lidt sjov. Hvis man plukker en af bladene og knuser den og nuller den, så kan man tydeligt lugte den her pastinakduft, som en vild pastinak skal have. Men hvis man lige smider bladet, venter halv minuts tid og så dufter igen, så er lugten skiftet til noget kokosagtigt sødt. En meget speciel måde. Det må være noget med luftens ilt, der reagerer lidt med det, kunne jeg forestille mig. Det er nu ikke noget, man skal gøre alt for meget i, fordi den vilde pastinak har det ligesom kæmpe bjørnekloen, at hvis man får saften på huden og bagefter kommer ud i sollys, så risikerer man at slå ud og få blæner, nærmest brændsårsagtige udslag. Og jeg har min havemand Peter her. Han var ude og fjerne vild pastinak i haven forleden, og dagen efter var han ude i solen og har fået de her meget kraftige røde udslæt og brændsårsagtige blæner. Det hedder med et fint ord fytofotodermatitis, og oversat betyder det hold fingrene væk fra det, hvis du kan slippe for det. Ligesom med bjørnekloen, så skal man have handsker på, hvis man skal fjerne rigtig mange af dem. Den vilde pastinak er stamfaren til vores køkkenpastinak. Man kan se roden her. Kraftig, hvid rod. Den kan man også gå ud og plukke, hvis man har lyst til det. Jeg vil ikke lige gøre det langs med landevejen, hvor der er tungmetaller og andre ting fra udstødningen. Men den kan spises. Smager fuldstændig som den dyrkede pastinak. Den er lidt mere travlet i det. Og den har været dyrket i Danmark siden i hvert fald 1500-tallet, hvor man har brugt den til supper. Der var ikke kartofler i landet dengang, så der brugte man rodfrugter i stedet for. Man har også brugt den som værn mod hugormebid. Der havde man den i en snor omkring halsen. Og hvis man var blevet bidt af hugormen, så sagdes det, at man kunne spise af pastinakken, og så blev man kureret. Det har nok ikke virket alt for godt. Men en anden ting, som den skulle virke på, jeg har ikke selv afprøvet det, men det var, kønsdriften skulle den være meget virksom på. Faktisk så virksom, som man i midten af 1600-tallet anbefalede, at den ikke blev serveret på klostrene, hvor munker og nonner jo helst ikke skulle have alt for meget af den slags. Det tog lidt af deres gudfrygtighed af dem, hvis de tænkte for meget på de kødelige ting. Jeg tror, jeg nøjes med at spise den i en god gang suppe til vinter. Det andet må jeg vente til, at jeg bliver lidt ældre med at se, om jeg får brug for. Og ellers så nyder jeg den her smukke gule blomst, som lige her i slutningen af august og starten af september står langs med landevejene og pynter noget så gevaldigt.